Jeg vil gerne snakke om mængdeberegninger, og jeg vil starte med at fortælle noget om koefficienter og hvad det er. Og så vil jeg snakke om ekvivalente mængder, og så vil jeg fortælle om vores forsøg af fremstilling af svovl. Og vi starter med koefficienter. Koefficienter, det er et tal, der skrives foran stoffer, hvis der er flere af det pågældende stof. Det kan vi for eksempel se her. Og her, der kan vi se, at vi har 6 H2'er og 6 CO2'er. Og her har vi 6 O2. Ja. Og så har vi ekvivalente mængder. Der har jeg taget 2 eksempler her. Ekvivalente mængder, det er hvis forholdet mellem stofmængder er det samme som forholdet mellem stoffernes koefficienter i det afstemte. Jeg har her 2 reaktionsligninger, som i den første reaktion, der vil ekvivalente mængder for eksempel være 1 mol HCl, som er saltsyre, og 1 mol NaOH, som er natriumhydroxid. I reaktion 2, der har vi 1 mol H2SO4, som er svovlsyre, og 2 mol NaOH, som var natriumhydroxid. Hvis der i en reaktionsblanding er mindre af reaktanter end den ekvivalente mængde siges, at den er i underskud. I reaktion 1, der kunne det fx være, at vi havde 0,5 mol HCl og 1 mol NaOH, natriumhydroxid. Og der kan vi så se, at HCl, det vil så være i underskud, og natriumhydroxid, det vil så være i overskud. Hvis en reaktionsblanding er mere af en af reaktanterne, end den ekvivalente mængde siges, den skal være. Så siges det, at der er et overskud. Og det kan vi for eksempel se, hvis vi nu tager udgangspunkt i reaktion 1. Så hvis vi nu havde 1,5 mol HCl og 1 mol NaOH, så ville HCl være i overskud og NaOH være i underskud. Så har vi et forsøg om fremstilling af svovl, og det vi ligesom havde gjort, det var, at vi havde taget natriumthiosulfat, og det havde vi så blandet med vand og saltsyre, og derfor havde vi så ladet det stå over en bunsenbrænder for at få væsken til at fordampe. Det vi så til sidst havde, det var ren svovl, og vi prøvede på at få ren svovl. Den her reaktionsligning, det er den, som vi får ud af den her. Vores resultater af vores forsøg, det var ligesom, at vi endte med at have 7,1 gram svovl. Og det massen, vi havde så en masse på 7,1 gram, og så havde vi så 32,07 gram mol. Og man kan se, at svovl, det er forhold 1-2 i forhold til natrium.